Derefter skal vi oprette et nyt projekt. Og for at oprette et nyt projekt, så klikker vi på plus, tilføj et nyt projekt. Vi giver projektet et navn. Og vi giver projektet et nummer. Derefter skal man se, at det er det korrekte land og den korrekte afdeling. Derefter gemmer du det. Nu har vi lavet et nyt projekt, der hedder Test med PDF-tegninger, og vi kan også se, hvem der er projektleder for det her projekt. For at komme videre, så dobbeltklikker du på Test med PDF-tegninger. Nu kommer vi så til næste vindue, der hvor vi skal uploade filer, altså PDF-tegninger. Og her kan du også bruge det her spørgsmålstegn for at se, hvad for en funktioner du kan bruge i det her vindue. Du kan stadigvæk klikke på support, og du kan også give en feedback.